Vi er på vej ud til bostedet Ordfløjen, hvor vi skal ud og besøge nogle mennesker, som nok ikke så ofte får tid i fjernsynet, men ikke desto mindre nogle mennesker, som er helt fantastiske og har fortjent at få fortalt deres historie. Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg ser meget frem til at møde dem og ser meget frem til at lave noget tv, hvor vi ligesom kan præsentere en anden del af Danmark. Jeg synes, det er sindssygt interessant. Jeg har altid brugt mig meget om at lave sådan noget dokumentarisk tv, som omhandler danske borgere, som måske nogle gange bliver negligeret en lille smule og bliver lagt ud for at være noget, de måske virkelig ikke er. Og det er jo bare en masse skønne mennesker, vi skal have med at gøre. Hvad fanden i helvede er det her for et lortested? Sted? Ja, det skal nok blive godt det her, hva'? Det var sådan! Jeg ikke måske tro ham med Bismarck fra TV. Mit navn er Per Emil, og vi kommer til at have en rigtig, rigtig god dag i dag. Kom, du skal se mit hus. Den er her, han er. Kom. Hvad fanden var det for en seng? Det kan jeg ikke, det her. Det kan jeg ikke. Det gider jeg simpelthen ikke, det her. Prøv at Bismarck. Lidt en smule respekt for, at jeg har brugt 4,5 år på journalist. Vi har snakket om det her, at hvis du gør det her, så kan vi få mulighed for at få det her en praktikplads. Endelig. Efter så mange år. Hvorhen? Jamen inde i DR, inde i hovedbygningen. Tror du? Vil du godt love, at du vil spørge dem inde ved DR? Vi lover det. Så lover du det fandme også. Ja. Okay, så prøver vi. Vi prøver. Mit navn er Bismarck von Sløvgren, og jeg er nu ankommet til bostedet Ordfløjen, hvor man giver unge med specielle behov mulighed for at få sig en interesse og dyrke den. Lad os gå ind og se på det. Ja. Gå ind og se på det, Per. Jeg har fulgt med mig. Velkommen der, Bismarck. Jo, tak. Velkommen. Ja, tak. I min hus, der bor med mig og venner. Ja. Så hvis det vil jeg, så kan I sætte kamp på. Ja. Vi har brugolader, vi har brune kager. Det lyder lækkert. Det var selvfølgelig lækkert, jo, vi nu har. Ja. Hvad er det, der lugter? Smid. Okay, nu er vi nået dertil, hvor vi skal ind og besøge alle pigerne, der bor her på bostedet Ordfløjen. Og lad os se, hvad de er i gang. Ej, det var så vildt! Mener du det? Jeg kan slet ikke. Altså, jeg troede, det var smør, og så var det bare marmelade. Det var fuldstændig vanvittigt. What? Marmelade? Puff, siger jeg dig. Oh my god, det kan jeg slet ikke forstå. Nej, det var helt vildt. Oh my god. Der er umiddelbart ikke nogen kontakt her. Hallo, ikke? Er der ikke? Det var den vildeste dag i mit liv. Ej, fuldstændig. Det skal vi stadig ikke forstå mere. Det lyder også røvkedeligt, det de snakker om. Så er vi kommet ind på et værelse, hvor der lige nu ikke er nogen hjemme. Og så kan vi jo lige se deres faciliteter an. Det er sådan set en udmærket udsigt og gode rumlige lokaler. Her, sengen er sådan set også blevet nok. Og så er der i øvrigt også eget bad og toilet inde på de her værelser. Lad os lige kigge ind. Åh, hvor er det flot. Champagne. Hvad fanden laver I? Undskyld. Jeg kunne ikke tænke dig at vise os, hvad det er, I sådan laver, når I ikke er inde på jeres værelser. Nå, ja, jo, det er faktisk pudsigt. Fordi jeg var lige på vejen ned til et træningssted. Ja! Skal vi gå ned og se det? Jo, følg med mig. Nu skal jeg jo. Jeg glæder mig virkelig meget til at se jeres træningsarealer. Ja, de bliver så godt, de gør. Det gør det. Åh, I for fanden for dig. Ja, dem burde du væk om. Nej. Ja, så kan du så se her, at vi er på vej op til Orebjerget. Ja. En rigtig stejl bakke her på Ore. Jo. Og her kan du se mine gode venner, som, ja, jeg har trænet. Så han, prøv, ja. Bas. Okay. Ja. Hej venner. Hej. Hej alle sammen, er I klar på dagens øvelse? I dag der skal vi øve tørski, og vi skal nærmere specifikt, så skal vi øve hop
og Lenning, og er I klar på det? Ja! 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 Godt, mine damer. Ja! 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 Ja, Kaufmann, lad mig se en flying twister break med 77 grader. Wow. Hold nu kæft, hvor var det dårligt. Ja, Kaufmann har aldrig nogensinde lært zoologi, nej. Nå, videre til Mads. Du skal lave en talking carrot uden fjer. Hold da op, uden fjer. Tørskier. Ej, han er simpelthen så god, han er. Nå, han er simpelthen så god til at stå på ski. Han er ret ben, det er han. Nå! Han er ret dygtig. Lad mig se. 360. Nå, Emilie, lad mig endelig se din indre vrede. Ja, lav en dobbelt triple salto. Kom, Trim. Du er så fandens dårlig til det her, du er. Livet drejer sig om. Det er bare sådan lørdag aften med drengene, ikke? På løjberne sammen, så har man lige måske drukket en øl, og så kører man bare super stærkt ned af de løjber, ikke? Jamen, jeg var 8 måneder. Jeg lå i barnevognen, og min far tog mig op på den højeste bak, og så skubbede han egentlig bare, og så lærte jeg det ligesom derfra. Nu overhørte jeg Monkey, som I kalder ham, stå og snakke om, at det meningen med det hele var at køre stærkt, men der må være noget mere end at køre stærkt, eller? Altså, det må da give noget andet. Det kan ikke bare være meningen, at man bare skal gå ned. Far, der kan jo ikke være det hele. Der må være, giver I noget til folk. Hør nu her. Man kører rigtig stærkt. Ja. Altså, jeg ved ikke, om det kommer videre. 117 km i timen ned ad Sort Bjerg. Vi ruller. Nå, Per. Kan du kun ikke tænke mig at vise mig, hvad I sådan laver efter undervisning, når I rigtig skal hygge om aftenen? Jo, det kunne jeg. Det var godt tænkt dig. Ja. Nej! Står jeg filmer? Det bliver sikkert en rigtig god film. Okay, undskyld. Det gider ikke det her pisse med. Ej, kom nu. Jeg gider ikke engang afbryde det her lort. Det er... Ej, come on. Pater, hele bunden. Tre. Det er det mest kedelige mand. Praktikpladsen. Praktikplads. Så er det en gammel fucking landmand, mand. Og så sidder de bare, drengene sidder bare og spiller penge. Og det er helt... Du må på tørski, mand. Der må sådan noget tørski. Ej, come on. Kom nu! Nej. Ja, det var nu faktisk den busk, som min far han plantede i 92. Ej, jeg luk nu røven! Hej, jeg hedder Mads, og jeg går på PSI-linjen ude på bostedet Urefløjen. Og jeg går her for at blive bedre til at stå på ski, hvilket er svært i mit tilfælde, når man er så god i forvejen. Generelt så er jeg faktisk god til rigtig mange ting. Jeg er god til at stå på ski, jeg er god til at spille fodbold, jeg er faktisk god til alt sport. Så er jeg også god til at spille klaver, også rigtig god til at spille guitar. Jeg er faktisk generelt rigtig god til musik. Jeg er nok bedre end musikeleverne til at spille musik. Skuespiller. Jeg plejer at få at vide, at jeg bare skulle gå direkte ind i Hollywood-scenen. Ja, jeg ved det ikke. Det er måske også noget med mit udseende, for jeg er jo også enormt flot, og alle pigerne vil rigtig gerne have mig. Og så siger mine forældre også til mig, at jeg er enormt klog. Men det er ikke kun dem, der siger det. Det har jeg egentlig altid fået at vide. Jeg er også super god sådan generelt til at regne ting ud. Altså, du kan ikke stille mig et spørgsmål, jeg ikke kan svare på. Eller en gåde. Jeg har den vildeste tøjstil. En virkelig god tøjstil. Det har jeg virkelig, virkelig. Jeg er enormt god til at stå på longboard også. Tørski er en fantastisk deltager. Jeg er faktisk...